Jeg vil gerne fortælle dig, at hernede 17. og 14. maj, der skal jeg til to forskellige arrangementer. Nummer 1, det er den 14. maj, der skal jeg til Værstabanes 150 års jubilæum, arrangeret af Vestjyllands Veterantog og den one and only Danmarks Jernbanemuseum i Odense. Det var så holdt i hos Stejling, Slagelse, Høng, Gørlev. Jeg skal selvfølgelig her den 14. maj, det var holdt 2 dage, 13. og 14. maj. Jeg var holdt den 14. maj, for jeg har ikke tid til at komme 13. så 14. maj. Det kan rumme MO-vogn, og selvfølgelig kan det også rumme deres tirangvogn. Og så selvfølgelig kommer der også de typiske tog, man ser på den strækning, Tøllesbanen. Selvfølgelig IC2-vogne og det normale Lind-tog. Det kommer også til at filme. Den 17. maj, der skal jeg til Göteborg. Jeg skal til Göteborg, og, eller hele familien skal til Göteborg. Og fælde en bestilt bus. Og så skal jeg til bare rundt og filme rundt i Göteborg. Filme nogle sporvogne. Fed tur. Ses den 14. maj.